Der står bag arrangementet, og altså, hvordan kom I på ideen? Jamen, vi er jo en gruppe af gamle ungdomsskolepoler, som synes, vi mangler et sted at mødes og hjælpe hinanden. Altså, man kan sige, ideen kom fra et statskundskab i Aarhus og København, rigtig god til at hjælpe hinanden. Det kan man se på de folk, de ansætter rundt omkring i ministerierne og ude i landet. Og vi tænkte, det kunne være godt at opbygge et netværk, hvor vi kunne blive, om ikke andet lige så gode, så i hvert fald bedre til at gøre det samme, så vi som ungdomsskolepoler og bedre til at samarbejde og hjælpe hinanden. Så der var nogle stykker, der tog initiativ til at lave det her, og det er jo heldigvis blevet en stor succes med 110 tilmeldte i dag. Ja. Hvordan er universitetet indenom? Jamen, instituttet har været rigtig gode at være inde og sponsorere en stor del af arrangementet her, og har fra start af vist stor entusiasme. Så det har været rigtig godt, og det håber vi selvfølgelig, at de vil. Vi planlægger at gøre det næste par år, så vi håber selvfølgelig, at de kan være med til det fremadrettet også. Ja, og det er alumne, der er inde omkring eller hvad? Nej, der er ikke rigtig. Det er egentlig et meget uformelt netværk, som vi starter op og bygger ind, ikke på nogen forening eller noget, men bare en masse folk, der tænker, det kunne være sjovt at mødes lidt mere og prøve at skabe, hvad kan man sige, institutionalisere en fast mødedag om året. Ja. For nu ved jeg ikke lige, om det skal være J-dag igen næste år, men det kan måske godt være en anden dag, vi skal finde. Ja. Men man finder en fast dag, hvor man så kan mødes og netværke og lære hinanden bedre at kende. Ja. Møde gamle venner. Ja. I udvælgelsen af taler og indslag til arrangement, hvad gik I efter der? Eller? Ja, vi gik jo helt klart efter noget politisk substans med Hans Engel. En, der både kunne have stort navn og kunne trække folk og sender et godt billede af, at det her det er et arrangement, der er spændende og selvfølgelig også kommet for at blive. Og så havde vi brug for noget, fordi der er mange skinpoler, der ikke forstår det med netværk. Og ikke kun skinpoler, men mange generelt. Og vi havde brug for en sige ABC-guide til House of Network, der er nogle stykker af jer, der kender Chris igennem vores netværk, og så var han jo helt oplagt at ringe til. Ja. Chris Rycroft. Ja. Og så har vi det sidste spørgsmål, det er det, som nok mange gerne vil spørge om. Hvorfor er det i København? Ja, hvorfor er det i København? Jeg tror, det er fordi, der er mange, der bor herovre. Man kan sige, vi bor herovre, så derfor tog vi initiativet til det. Det kunne lige godt være et andet sted i landet, men det var egentlig jeg tror, det er fordi, at det efterhånden, som jeg også finder ud af, så langt de fleste før, der er i statskab i Odense, flytter jo fra Odense og flytter til København. Ja. Og det er vel den primære grund til, at det her, vi tænkte, det var der for flest til at komme. Ja. Når det som har det i statskundskab. Og så er det mulighed for at få de her fantastiske lokaler også. Altså, lettere at få nogle rigtig gode lokaler, og få nogle rigtig gode oplægser. Det er svært at få sådan en som Hans Engel til at gøre gratis til Odense, det må man trods alt indrømme, selvom det kunne være fedt. Ja. Tak skal du have. Selv tak.